så er der kun 5 timer til, at jeg får svar på, om jeg er kommet ind på mit drømmestudie. Jeg glæder mig til at få gang i mit liv og starte på studiet. Jeg tror bare lige, at sådan, det sådan slog mig, at sådan en ting, hvis jeg ikke kommer ind, hvad fanden gør jeg så? Jeg tror bare, nu har jeg påtaget mig sådan en identitet med, at nu er jeg sådan en kommende dramaturgistuderende. Nu skal jeg gå på universitetet og være voksen og alt muligt. Men der er kræftet med reelt en chance for, at jeg ikke kommer ind. Altså. Ja, jeg har ikke lyst til at snakke om det. Jeg ved det ikke endnu. Det er egentlig bare sådan lidt motivation til at vide. Også lidt skræmme. Sådan lidt en skræmmeeffekt måske mere. At altså, jeg skal fandme tage mig sammen, hvis jeg skal lære alt det her. Jeg har faktisk studeret molekylær biologi et helt år, 2 semestre, men fandt ligesom sådan løbende ud af, at det var sgu ikke nok mig, jeg skulle læse medicin. Fuck, det er tungt. Jeg glæder mig til at have mit eget. Oskar, skal du se nogle grimme vaser, jeg har købt? Ja. Ja. Jeg ved ikke. Jeg skulle lige finde ud af, hvad. Hvad er din stil? Ja, hvad min stil er, ikke? Og så tænkte jeg, orange, det kunne sgu godt være mig. Er det ens lejlighed, når man har skiftet adresse, eller når man har sine ting derinde? Jeg føler stadig, at jeg bor derhjemme, fordi jeg sover derhjemme og spiser derhjemme. Nej. Hvor bliver det godt? Ej. Velkommen til Aarhus Universitet. Aarhus Universitet er glad for at tilbyde dig en studieplads i 2020 på bacheloruddannelsen i dramaturgi. Yes. Jeg er kommet ind. Jeg er kommet ind på mit drømmestudie. Ej, jeg er så glad. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal. Nu skal jeg til at gå på universitetet. Okay. Nu skal jeg studere dramaturgi. Jeg ved ligesom godt, at vi har et hus, og det er meget unormalt i forhold til vores aldersgruppe og vores livssituation. Og det skrives ned om et år, cirka. Ja, så det gør, at der kan komme lidt flere huller i loftet end andre steder. Det er det her, jeg bor. Tilbringer min tid med at høre lidt musik, se lidt film. David Bowie, The Rise and Fall of Ziggy Stardust and the Spiders from Mars. Det tror jeg, det er en af mit første album, så det er sådan noget, jeg har hørt mest, tror jeg. Det er sådan noget, i stedet for at fiske med stang, så svømmer man rundt ned i vandet, og så har man en harpun, som så, som så skyder fisk med. Fordi at det skal lige være det ekstra mandemand. Klokken den er 8:15, og jeg er første skoledag i dag. Ja, jeg glæder mig. Godmorgen. Klokken den er 7:15, og jeg skal til at starte her 8:00 på studiet, så det er min første dag. Så er det nu. One small step for a man, but a giant leap for Sebastian Nordlund. Næsten. Jeg havde egentlig ikke planlagt at være nervøs. Overhovedet ikke. Men det er som om, at alle mine celler i kroppen, de er begået mytteri. Og nu er jeg nervøs. Jeg har gået god tid, for jeg ved simpelthen ikke, hvor jeg skal hen. Og det håber jeg lidt at finde ud af, mens jeg er der. Så nu er det jo første skoledag. Og jeg kan sådan se, at
at folk de begynder at komme nu. Det er sådan en lille smule nervepirrende. Ja, godmorgen. Godmorgen. Hvad er navnet? Katrine. Sådan, velkommen Katrine. Tak skal I have. Så ja. Op i stolen. Det kommer bare sådan fuldstændig på én gang. Jeg hedder Katrine, og mit barndomscrush, det er enten Balder fra Jul i Valhall. Ja. Oh, yeah. Ja. Eller ham, der spillede Peter Pan i den der levende liv-version. Yeah, ja. Disse lystige svindlere giver mig kvalme. Det er min. Vil du læse din, Katrine? Ja. Etteren, der er skrevet. Det var det. Nu slutter efteråret med rosiner. Selvfølgelig handler universitetet også om, at man bliver altså kastet ud i noget, hvor man måske altså er lidt på dybt vand. Men man lærer jo heller ikke rigtig noget, hvis man bliver ved med at være i sin comfort zone, hvor at man måske er på lidt usikker grund, men det er sgu det, man lærer af. Så er vi så i Botanisk Have, og sammen med min klasse. Vi har haft en undervisning, hvor vi har været sammen med tutorerne, og de har vist os rundt og forklaret os, hvad det vil sige at gå på universitetet. Jeg var lidt nervøs i starten, og det er man jo. Og universitetet, det er også det er sindssygt skræmmende, fordi det er jo slet ikke som gymnasiet. Men det går. Det går sgu. Det gør det. Vi får en masse at vide om, at det er sindssygt vigtigt at bare fokusere på det sociale nu, fordi at det faglige skal nok komme lige nu. Så skal vi bare hygge os, og lige nu skal vi få nogle sociale bånd, der gør, at vi har nogle connections. Så det bliver meget nemmere at studere. Jeg glæder mig så meget til de næste 3 år. Muligvis 5, ingen ved det. Men jeg glæder mig sindssygt.